Jeg ved godt, hvad I sidder og tænker. Kraus, skulle den her video ikke have været ud for sådan en uge siden? Og jo, det skulle den. Den her video er altså en rewards video med Merns fra sidste uge af. Det vil så sige sidste uges rewards. Så det er desværre ikke det Team of the Week, der er i dag, som er ret banger. Det er fra sidste uges rewards. Jeg har ikke haft mulighed for at få den ud, fordi jeg havde nogle problemer med selve optagelsen. Der var nogle fejl på. Jeg har simpelthen fået det løst nu, og jeg tænker, jeg ved godt, at det måske er lidt for sent nu, men jeg synes faktisk, videoen er meget sjov. Så jeg vil gerne uploade den. Jeg vil gerne have, at I skal se den. Så jeg håber i hvert fald virkelig, at I nyder den, fordi jeg synes faktisk, det er en virkelig sjov video. Okay, er der et eller andet, du skal synke? Noget med klap? Altså, vi kan bare lige synke vores lyd. 1, 2, 3, nu. Jeg ved ikke, om jeg fik den rigtigt der. Prøv lige at gøre det igen. Vi skal gå efter, at jeg rent faktisk unironically kan kalde videoen for, det her er den bedste rewards video, jeg vil se i dag. Og to be honest, man, der skal ikke meget til, fordi folk har fået shit. Oh well. Flyver det til dit hold, Merns. Vi ser her, hvordan kører du ind game, Merns? Er det 4, 2, 2, 2? Nej, det er diamanten. Og 4-1-2-1-2? Ja. Fabinho CDM, Ronaldo og Roberto Firmino på hver sin CM. Oh shit, lad os starte ud med Division Rivals. Hvad skal du have, Merns? Er det tradable? Ja, skal ikke bare tage untradable. Lad os hygge os lidt. Untradable? Ja. Masser af packs. Hold da op. Holy fuck, man får mange packs. Det er 8 perker, man. Jeg vidste ikke, at det var så mange. Hold da op. Okay, fair. Jeg tror lidt, Jason, hvis der er det nogle shit packs, så tror jeg lidt, jeg er nødt til bare at klippe nogle af dem fra. Kom nu! Ikke nogen walker, desværre. Ikke. Bare et board. France, så er det bare... Det kunne... Lucas Hernandez, det skulle da dele. You gotta be kidding me. I'm done. Hvad nu? Jeg har ham untradable. Nej, mener du det? Nej, fuck, hvor trist. Jeg kan ikke. Jeg troede, det var rent seriøst. Jeg tænkte ikke på Lucas Hernandez. Oh my god. Ej, hvor det er sygt. Nå. No. Well... Yeah. What's the crash? Goodbye, Lucas Hernandez. Goodbye. Board what again? The hell? Okay. Board. Brazil. Man like David Luiz. Come nu. Fucking cunt. Nå, så er det mega pakke nu. Det er en 55 go back. Kom nu. Okay, det er en board. Ja. Brazil. Ikke David Luiz, ikke? David Luiz igen. Okay. Det var godt. Hvad fanden er det der nu? Nå, ja, Felipe. 84 rated alligevel. What? Hvad? Det er faktisk vildt nok. Var han ikke 82 sidste år? Jeg har legit brugt Felipe til så mange SBC's, fordi han er så cheap og højt rated. Han er altså bundærligt. Han har faktisk et godt kort. Det er faktisk et godt kort, ja. Det er bare, altså, grunden til, at han ikke blev spillet, var basically på grund af hans pace. Men altså, 84 defending og 87 fysik, det er faktisk ret sygt. Okay, en tilbage af dem, så går vi ind i, hvad er det så, 45 kopeksen i de sidste, tror jeg det er. Nope, det er sådan nogle med bronze. Er det ikke engang? Hvad mener du? Walkout! Det er Walkout! Let's go! Hvad er det? Det er Parejo, er det ikke? Ej, hvor er det sygt! Fucking Parejo! Det er den værste Walkout, du kan få det der næsten. Jeg tror det er, du kan få en... Kan du få en værre Walkout? Hver gang man ser Spanien... Det er i hvert fald, der... Fuck, det er dårligt kort. Hvordan er det der 86 rated? Er det hvad sygt? Det er helt vildt. Altså, det er høj passing stat, I guess. Der er én rating, der er over 86. Resten, det er langt under 86. Ja, det er helt vildt. Det er faktisk helt vildt. Fuck, det er dårligt kort. Det er vanvittigt dårligt kort. Har også lige noget Trafford, du lige kan kigge sådan der. Kom nu. Den grød straight ned der. Jeg gider ikke engang trade med den. Der skal kom bare væk. Nu, jeg gider ikke se på det lort. Damn, it feels good to be a gangster. A real gangster-ass nigga plays his cards right. Og vi skal lige have nogle coins her, sådan der. Yeah. Nå, okay, den var også meget god. Oh well. Sidste pack, inden vi går ind til The Food Champions Rewards. Kom så, yeah. Vi skal lige slutte af på noget godt. Det ligner ikke noget godt. Det er trash. Tre rare bronze. Hvad sker der? Ej, hvor er det vildt. Hvor er det vildt. Lukilo. Kan du vide, man egentlig går for noget? Well, Merns. Okay, altså, hey, ja. Det var da... Det der, det var bare opvarmning. Det var bare opvarmning. Vi skulle lige have det dårlige packs ud af den her verden, true. Ikke? Det er true. Nu gælder altså fucking Elite 1, og jeg kan ikke lide, at jeg rammer 28-2. Det er sygt nok, man. Det er sygt nok, man. Altså, jeg har sagt det, hvornår går du brug? Jeg prøver, hvad mener du? Jeg spiller kvalmål og sådan noget. Men fuck, du er jo... Jo, du skulle da verified nu, jo. Ja, jeg er verified nu. Let's go, man. Fuck, det er også bare mange coins, man får. Det der, det er 725k, man. 200k packs, 2 timer to week packs, 3 player picks. Er der ærlig? En minimum rating på player picks egentlig, når du får Elite 1? Nej. Rip. Det er der ikke. Tror jeg ikke. Men altså, jeg havde helt glemt, der var 200k picks der. Altså, det er sygt nok faktisk. Jeg havde faktisk fuldstændig helt glemt. Det er ikke dumt.
Oh well, lad os så vente til The Clap Picks. Du siger selvfølgelig bare, hvem vi skal tage, Merns. Cups of Kraus. Oh, this is it. This is... Hey, my man tager med på ham. Let's fucking go, dude. Er det nu, jeg skal sige, at du skal tage hostage? Nej, Merns, hvad mener du? Ej, selvfølgelig Abraham. Han giver også gode links. Ja, kom nu. Hey, Kraus, jeg har faktisk en ekstra pack til os. Okay, hvad er det? Foot Champions rød 86 plus opgraderingspakke. Oh, yeah. Let's fucking do it, man. Den tager vi bare efter alt det her. Oh, well, altså, vi tager Tammy. Altså, jeg havde fandme... ja, altså, hvis jeg legit bare havde fået Tammy som det eneste, hvis jeg havde fået rewards, altså, det havde været worth 100%. My man, Tammy, man, let's go. Kom nu, Kraus. Så skal vi jo lige have en... Okay, sommer. Ja. Altså, 86. Godt SBC i fodret, det er den. Det er true. Tag mig igen. Nej, okay. Kom nu, Carl Walker, kom nu. Oh, Torben er sart. Det er okay. Okay. Altså, selvfølgelig tager du Hazard, ikke? Han har 4-4, men han kommer alligevel bare ind i en SBC, tror jeg. Jamen, det er lidt dæk. Altså, hvor skal man helt præcis bruge ham henne? Altså, der er... Ja, ja. Oh well, hey. Altså, det... Ja. Ja, jeg ved ikke, altså det er jo ikke fordi, at det kunne have været meget bedre, til Real, det er fucking altså, trash. Det eneste, der faktisk kunne være bedre, det var decideret Timo Werner eller Carl Walker. Ja, præcis. Men det så det. Får vi dem bare her i Tradable, det er jo fint, ikke? Vi får dem selvfølgelig i Team of the Week-packsene, eller i... Altså, eller i 100-kort-packsene. Altså, det vil være løn. Kom så, kom nu, Kraus. First pick, let's go, lad os se, hvad det bliver til. En... Kom nu, Walker. Walkout? Det er en walkout, okay, god start. Hvem er det? Og Oblak? Eller må det være Handanovic? Ja, okay. Handanovic. Okay. Altså, 88 rated, ikke? 88 rated. Han kan jo ikke være under 20k, altså. Kan han det? Se på der. Vi har... Okay. Lukas. Oh, det er en syg pakke, det der, jo. Det er decent, det der, man. Du ser, mange gods, der er den der. Hvad går det, Lukas Moura for? Jamen, altså... Det er meget... Ja, ja. Ja, okay. Det er for outtake. Det er faktisk ikke dumt. Det er sådan en okay start. Det er faktisk en meget god start, Kraus. Ja, altså, hvis en anden 100k-pack kan være cirka samme værdi, I'll take. Så er det fandme værdi. Ja, ja, præcis. Lad os se, hvad det bliver til. Kom nu. Bare en walkout, så er jeg fast. Kom nu. Åh, okay. Ah, bare et board, desværre. Kan stadig være et decent board, Holland. Sådan noget, det er Frisch, eller sådan noget. Ja, okay. Eller, ja, der er det Frisch, okay. 84. Okay, 84, hvad er der? Well. Ja. Hey, kom der to fucking Champions League kort. Let's go, dude. Younes, Rafa, og ligger også en Pulisic. Så er det nu, Kraus. Oh my god, to af dem. Så jeg plejer kun at have én, ikke? Team of the Week picks. Let's fucking do this, boys. Come on. Come on, EA. Engelsk. Nej, fordi Abraham, han er der også. Oh my god. Oh, det er true. Yes, okay, walkout, godt. Det er en walkout. Hvem er det? Luis Alberto. Ah, det er Munjain, er det ikke? Ja, det er Munjain. Hvad er rating her? 84, desværre kun. Så jeg kan ikke få... Så det er en rimelig død pakke, den der. Den er trash. Den er rimelig dårlig, den der. Det tør jeg sgu godt ved. Ej, okay. Tag mig. Altså, det kunne ikke være meget bedre i forhold til... Kom for 17k? Altså, hey. Han er ikke discard, så det er vel altid noget. Take it. Sådan, det var fam. Jeg caller Kyle Walker og... Timo Werner i samme pakke. Hvis det sker, ikke? Oh my god, jeg giver dig en møs på munden. That's gay. Yeah, it was pretty gay. Yes, okay, kom nu, 86. Kom nu, please. Nej, igen, det er ikke meningen. Hvem er det? Det er endnu værre. Grimaldo. Det er Grimaldo. Han er 86, han er 85. Hvad er Werner? Hvad rating er Werner? Han er ikke 86. Jeg håber ikke, han er 86. Fuck det, det tror jeg, han er. Ah, det er lort. 5. Kom nu. 5. Hvad går han for? Grimaldo. Desværre tror jeg ikke, han går for okay. Altså 23k. Oh well. Hey, oh well, man. Vi har jo stadig en opgraderingspakke, Kraus. Oj, det er true, det her lige igen. Og vi kan få, okay. Vi kan stadig få rød Kyle Walker, fordi han er 86. Det er faktisk true. Det er så mange kort, jeg har smidt ind nu. Er du klar, Burns? Okay, jeg caller. Pjanic, Parejo og Verratti eller sådan noget. Okay. Oh. Jeg tror engang kold noget. Vi gør det bare. Are you ready? Ja. Yeah. Vi gør det 5. Okay. Gomez er faktisk fin nok. Papu Gomez er faktisk ret fucking decent kort. To be honest. Det, altså. Det er fandme lavet rated.
Prøv lige at overveje, at alle er 86. Altså, ej, det er det laveste, du kan få, jo. Ej, hvor er det sygt. Alle dine tre playbacks er legit 86 rated. Fuck, det er trist, mand. Men, yikes. Altså, jeg personligt vil jeg faktisk ikke have noget mod Papu Gomez. Det, nej, det er faktisk et virkelig godt kort. Det er det virkelig. God pace, han kan afslutte, og dribling. Altså, han er det perfekt i det her spil her, basically. Tak for det, okay. Chris. I appreciate it, man. Det var så lidt mørnst. I got you fam. Og så var det altså det for den her rewards video her. Lidt anderledes, fordi ja, jeg prøvede faktisk at gøre noget sjovt ud af det. Jeg synes igen selv, videoen faktisk blev rimelig underholdende. Så det håber jeg også, at jer der har set med indtil videre i hvert fald har følt. Så ja, det var altså det for den her video her. Der kommer rewards med... der kom rewards med det nye Team of the Week. Det ved jeg ikke helt endnu. Jeg kan ikke love det. Måske. Det får vi at se i hvert fald. I skal ikke regne med det, men det må være en lille sød overraskelse, hvis der endelig rent faktisk kommer noget med det i hvert fald. Udover det, så er jeg altså gerne at sige en tusind tak, fordi er ligesom alle sammen. Hvis I har en ny video, så glem endelig at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.